Godmorgen. Så er klokken lidt over 8. Det er søndag den 24. september. Jeg er i Nordjylland. Jeg er med min datter på efterskolen, og jeg har noget foredrag heroppe, så tid til mikroeventyr. Står ved en bæk. Det er ikke bare en bæk, det er Ryå. Ryå er offentlig. Altså, du må padle på hele Ryå. Jeg har snakket med kommunen, og jeg prøver at læse reglerne, men man må være på Ryå fra 6 morgen til solnedgang, og det gør jo, at jeg skal på kanotur. Så nu står jeg lige her og roder, hvad? Fordi bækken den bliver mindre og mindre, og kram for kommunen mente, jeg kunne komme herop et sted. Så der er cirka 50, 55, 60 km ud. Det er lidt svært at måle op, uden at man har padlet den. I kan godt se, det er den nok ved at være lige på den lille del. Så nu lægger jeg den af, får bilen ud igen, og så skal vi på mikroeventyr. Så er jeg retur. Kanoen ligger under broen og ventet. Nu har jeg gjort den klar. Solen er godt fremme. Klokken er lige lidt over 10. Tiden går altid. Og det ser sgu rigtig godt ud. Så nu glæder jeg mig sgu selv til at komme på mikroeventyr. Og så må vi se, hvor langt vi når ud i dag. Solen går ned 19.14. Så længe ved jeg ikke, om jeg fortsætter. Men der blev jo en lille surprise, når jeg skal overnatte, men den kommer jeg tilbage til. Men nu er jeg på vandet. Hej, så har jeg været afsted lidt over en time. Jeg har ikke nået helt 4 km endnu. Men det tager altid lidt tid, når jeg lige skal etablere de her videoer og tage billeder. Og jeg har jo ikke travlt. Det er jo bare om at lægge timer i det. Så skal jeg jo nok komme derud af. Og det, der er rigtig fedt, jeg vil vise jer lige nu her, det er, at I kan fornemme, at brinkerne de er rigtig lave. Så jeg er højt op i niveau. Så jeg kan se lidt mere lige i øjeblikket. Og som altid, så er der jo ting, der snyder en. Jeg har set rådyr. Jeg så en hare. Jeg glæder mig vildt meget til at se videoen, om I kommer til at se den. Fordi den sprang, mens jeg filmede.
sidder lige i kanten. Jeg fik et chok. Der er selvfølgelig fiskehajer, har der været nogle stykker af. Der er noget falk, der stod og musede derop, og så har der selvfølgelig været kraver, eller råger også. Småfugle. Jeg tror, jeg så en vandstær, fordi der var noget, der dykkede, men jeg ventede, og det kom ikke rigtig igen. Så det er jo rigtig dejligt. Og så er der selvfølgelig godt med køer. Men det har været sjovt deroppe, hvor brænkerne var lidt højere, fordi der har været rigtig mange stier ned af hjorte, eller jeg ved ikke, hvor meget kronhjort der er heroppe, eller det bare er... Jeg synes, det var voldsomt, hvis det var rådyr. Men der var ligesom veksler ned og kom derud af, så det har faktisk været spændende. Og så er det jo bare dejligt, det er godt vejr. Hvor heldig kan jeg være, for den sagde, der skulle være overskyet, og I kan se, der er jo ikke mange skyer. Så jeg vil bare hygge derud af og vise jer noget mere, og nyde det her lille mikroeventyr. Det, der er bag mig, det er det, der hedder grødespæringer. Og grødespæringer, det er jo fordi, når de skærer kanterne, så har de nogle perioder, hvor de ligesom kan stoppe det, og så komme med en lastbil og tage det op. Fordi vi har jo vejen lige her. Men det var jo let at komme forbi. Så nærmer klokken sig 2, så lige under 4 timer, og jeg rammer 14 kilometer på mit ur her nu, og det er jo mit ur, det synes jeg altid er lidt upræcist, så det er nok nærmere 13. Brønderslev ligger lige deroppe, selve byen. Så den første del af Ryå her, det er Brønderslev Kommune, og så den næste, dernede, det er Jammerbugten Kommune. Og det jeg gjorde inden, fordi den her å er så diffus, der er ikke noget kanoudlejning på den. Der er et relektiv, eller hvad fanden hedder det? Jeg er sprogspørgsel lige nu, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Et stykke papir, hvor der står reglerne på, og der er ikke sådan altså kanoudlejning. Der er nogle FDF-spejder, der lejer kano ud længere op i den nedre del af åen. Så der var ikke nogen beskrivelser, så jeg har haft snakket med kommunen begge steder for at kan lave det her indlæg. Og som jeg startede med at sige også, jamen, det skulle være frit hernede af. Og så det stoler jeg på. Åen, som I kan se nu, er blevet bredere. Der kommer hele tiden, jeg har haft en anden å, jeg ligesom er løbet sammen med. Og ellers så er det afvandingskanaler fra markerne. Hvis man har været heroppe
i det nordjyske, især når jeg kommer ned mod Åbybro, jamen det er meget, meget fladt. Vi har hammerbakker inde midt i det hele, som er fantastiske, dejlige bakker, dejlig skov. Men ellers er det meget, meget fladt, så området her er afvandet med pumpestationer, og der er pumper herude i åen. Og jeg startede jo med en 2 meter bred å, og nu ligger den jo på de her 5-7 meter spredte i øjeblikket. Og jeg har en god vind ind her, som I kan se, noget sidevind, så det påvirker mig lidt nu her. Jeg er for høje brinker igen, og jeg har ikke... Lidt sjov endnu, jeg tror faktisk ikke, der kommer noget. Jeg har ikke været i noget som helst skov, som jeg plejer. Der har været nogle enkle hegn op til, men der er ikke meget skov eller træer hernede, og det gør jo også, at der har ikke været nogen træer på tværs af åen, som I har set, I har været udsat for mange andre gange. Så det er jo det er lidt andet, at man er ude på markerne. Jeg har set flere rådyr, og ja, lidt mere af det hele. Men jeg har også set kæmpe flokke af stæger, som var lige oppe i et hegn, som kom ned til åen. Så der fik jeg også lidt billeder og lidt video. Så nu skal jeg bare holde på. Jeg skal i hvert fald 4 timer endnu for at komme nok derud af. Men der er ingen tvivl om, at min hastighed stiger også, selvom der er vind på de her lange, lange lige stykker. Det er en å, som laver et stort U og er meget mere lige end mange af de andre, jeg har været på. Det har jeg altså ikke prøvet før. Jeg har fået hele den der prop, som I så, jeg kæmpede med til at slippe, og den ligger nu bare her lige foran mig, og jeg ligger i den. Og den er så tyk, at jeg ikke kunne angribe den endnu, så jeg skal ligesom have den til at gå ind i en anden side. Altså, jeg ligger i proppen nu, og kan næsten ikke bakke ud af den. Der må ligge nogle grene ned under, eller et eller andet, siden at den er så tyk. Før der prøvede jeg bare at fuld knalde ind. Så må jeg se, om den går ind i den side lige om lidt. Jeg kom forbi. Så blev klokken 17, lige lidt over. Jeg har været afsted i 6 timer og 55 minutter, og det blev til 27,85 km.
Og jeg tror, der er en 23 ud igen. Nu kommer overraskelsen lidt. Ryå er jo offentlig, kan man sige. Man må padle i kano og kajak, og der var noget med, at der var motordreven kørt, eller køretøj er flot. Motordreven både må ikke sejle så langt op, men det har jeg ikke læst på, så det skal du ikke. Men problemet er, at der er kun to lejrepladser. Jeg mener, den første er 10 km fra udmundingen, og den sidste er helt ude ved udmundingen. Så hvad gør man med at sove? Og nu tolker jeg reglerne i hvert fald. Jeg kan jo ikke gå op på land og sove. Men hvis jeg er på vandet, hvor det er tilladt at være, og nu er jeg lige inde i en lille bitte rende, det kan næsten være at se hernede, der går en lille stikå ind, så jeg er lige der. Så kanonen er hernede. Og her, der ligger den så stabilt på sivene og græsset af den her lille rende. Så nu laver jeg mig en lejr i kanoen. Spænder lige en lille du op, og så sover jeg i kanoen. Fordi så er jeg jo på vandet. Og så tror jeg ikke på, at jeg gør nogen fortræd eller bryder nogen regler, som jeg tolker det jo. Så nu vil jeg gå i gang med det. Det var en hyggelig dag. Lige nogle ord på det sidste. Jeg kom til det, der hedder Manna, som jeg læser det. Det er der, hvor at spejderne ligesom siger, at der kan man lege kano og så padle ud fra. Og der havde jeg padlet 23 km. Så det er jo 4 km siden, så der må jo, nu må vi se, om det bliver 27 ud. Fint sted. Bænk og det hele, der ser det ikke ud, som om man må sove. Men der er ingen tvivl om derfra og så hertil. Jamen nu er jeg mere i en kanal, hvor det er siv ude på enderne og afvandingskanaler ud til. Så det er helt klart, hvad den første del, lige indtil her i hvert fald, der har været den mest spændende. Så nu må vi se, når jeg tager den sidste del ud. Men nu vil jeg slå lejr, og så skal jeg til at hygge mig. Godmorgen. Så er jeg pakket ned, sidder her i den lille rende og skal ud på åen igen. Det har været en god nat. Jeg har overhovedet ikke været kold, og det har jeg ikke regnet med, fordi det er jo varmt stadigvæk. Det er en 13-14 grader om natten. Der er dog lige sådan en særstiver her, så jeg ligger en lille smule i spænd, når jeg ligger på siden. Og så har det blæst. I kan også fornemme nu, det er blæst op, så selvfølgelig blaffer duen lidt. Men nu er lyset kommet. Og jeg kan komme på vandet, og så skal vi de sidste 23 km ud. Så lad os komme afsted. Så er jeg kommet til Åbybro, som ligger derinde. I kan se den gamle jernbanebro, som er nu er sti bag mig.
Og lige før der passerede jeg jo ligesom hovedvejen og det gamle ismejeri, som stadigvæk er aktivt, hvor man kan få sig nogle is. Jeg var ikke lige til is i dag. Her er der også noget kano- og sopudlejning, ligesom man kan lege hen ved spejderne og få dem længere op af åen, hvis man vil have den nederdel. Jeg har virkelig, I kan næsten høre det blæse også nu, men nu ligger jeg lidt mere i lag. Jeg har virkelig skulle arbejde for kilometerne. Jeg har padlet lidt over 3 timer og i lidt under 13 kilometer, men derude, hvor der var sydlig vind, som lige går op af åen, der har ikke kunne holde pause, uden jeg blæste rundt, så det er faktisk lidt dejligt lige at være her nu. Men skønt, den er lidt mere varieret, end jeg regner med, men jeg har ikke oplevet så meget, fordi vinden tager så meget fokus, og alt hvad der har været, småfugle og kraver og sådan noget, jamen hvis jeg tog kameraet op, så vendte kanonen bare, så alle billederne er stort set mislykkes, men der har det været lidt. Men jeg vil nyde, at der ikke er vind, og så ved jeg heldigvis den sidste del, der er øst-vest, så det burde jo også være fint derudaf. Da-da, så er jeg oppe, og det blæser selvfølgelig her også, så jeg håber, at lyden er okay. Jeg er der, hvor jeg vil være, og det vil sige, at I kan se pumpestationen her, og så har vi vejen til Gjøl, der løber herude, og derovre står bilen. Jeg kunne godt fortsætte 1,2 km cirka endnu, så vil jeg være ude i selve Limfjorden, selvom det er en lille bugt, der er derude, der er super lavvandet, hvis man kommer derude. Men der er selvfølgelig mulighed for at padle ud mod Egholm, eller i teorien til Nørresundby eller Aalborg, men kano og i det åbne, ja, det er ikke mig. Så jeg vælger at sige, at det var det her. Så i dag, der blev det til 6 timer og 20 minutter og 22,6 kilometer. Så det er jo lige over 50 kilometer, jeg har
haft her på Ry Å. Hvis jeg lige skal sætte nogle ord på Ry Å, så har jeg jo fået lidt over 50 km på Ry Å. Ry Å har faktisk sit udspring oppe ved Jyske Ås og løber ud her til Gjøl. Og det er jo faktisk sådan, at det er Nordjyllands længste å. Altså Nordjylland, altså Nordfjordens oppe her oppe i Vendsyssel. Så det er jo også sjovt at have taget den. Som jeg sagde, så er der jo ikke ret mange overnatningsmuligheder. Det er derfor, jeg sov i kanoen. Og som I nok ser her i videoen, så kom jeg jo forbi en større shelterplads og en lille shelterplads herude af. Og det er jo kun på den allersidste del. I dag har jo været præget af vinden, som jeg også sagde. Jeg har haft heldigvis en fed tur, især op ved Åbybro. Hvor op ved Åbybro og på vej herud af, der kom jeg lidt mere ind i noget skov og den gamle herregård, og selvfølgelig før det ismejeriet, der var rigtig, rigtig hyggeligt. Og så selvfølgelig noget mere kanalagtigt her til sidst. Og der har jo været fiskehajer i dag, masser af musvåger. Der har også været lidt flere ænder i dag på åen. Og så selvfølgelig små sangfugle, og så de kære små køer jo, ikke? Altså, her har vi noget kødkvæd, der følger lidt med i det hele. Så en god tur, men jeg fik da også lov til at arbejde for det, og så håber jeg da, at det var spændende at se med. Hvis du får sådan lyst til at tænke, jamen, hvordan kan man overnatte i kano endnu mere, jamen, så er sådan nogle kanoer ikke til at overnatte i. Det er jo at komme forbi et shelter, men hvis man ligesom kan det, så prøv at dykke ned i det, der hedder Lyngby Kano. Og Lyngby Kano, det laver kano- og kajakcenter, der er ved Frederiksdal blandt andet. Det er nogle større kanoer, hvor I ligesom skal forestille jer, at ude foran kommer der en kalesje på, ligesom i en prærievogn. Og så er der madrasser nede i, de har grillbeslag, og mange af dem har også en elmotor. Og de er lavet til f.eks. Lyngby, Bagsvær, Furesø og sejle ud, og så bruger dem som en slags campingvogn. Så det er jo en anden sjov måde at rejse ud på. Så jeg synes, det er en spændende måde at udnytte noget på, hvis man vil gøre det på en anden måde. Ellers er det bare fedt at bruge kanoen. Dagens sidste ting, det er, at når du laver sådan noget her, jamen, så kano, det kræver jo nogle lift, og så jeg vil sige tusind tak til dem, der vil køre mig. Jeg får lift en gang imellem, og det er jo nok det, det kræver lidt, hvis man skal ud og padle 50 km ned, jamen, så kan man jo ikke gøre det selv. Så jeg vil sige tusind tak for den her gang. Kan du lide det, du ser, så del det, og jeg er jo super glad for, at du vil se med. Så nu vil jeg få den der. Slæb derop og bilen hen og få det hele pakket og klar til nye mikroeventyr på et tidspunkt. Hej.